Fanta. Værsgo. Det bliver 20 kroner. Værsgo. Tak. Hvem er der selv? Ja, de har vist været som plastik. Det der plastikbillerne her. Vi vil introducere lidt om plastik. Plastik er fantastisk. Det troede vi engang. Det hjalp mod madspild, og det blev mere og mere populært. Men årene gik, spiste vi mere og mere mad, mikroplast i vores mad. Om året i dag spiser vi 1 million mikroplast. Og det er ikke så lidt. Det er virkelig meget. Men heldigvis har vi forbrændingssteder i Tyskland og Danmark. Og til lossepladser. Lossepladser i Asien, i Kina, i Japan er det værste steder. Der er over et land plastik. Mm. Og her dernede smider de også i bunker, så det brænder. Og det er ikke godt for naturen. Men her i Danmark og i Tyskland laver vi plastik om med pant og andre, som vi sender ind med de nye skraldespande. Og for nu hvad vil alle have, at vi genbruger det? Mm. De snakker også meget om det i Folketinget, og politikere synes, at det er meget dumt. Og i mange steder i vandet kører de lastbilfulde ud i havet, og så bliver dyrene klædt ind i det. Og I kan se et billede, hvor en dreng svømmer i vandet bagefter her.